Hej og velkommen til os, der sidder og spiller Minecraft og læser random facts op. Det er jo ikke altid Minecraft. Sidste gang var det. Ja, vi spiller spil. Ja. A.k.a. The Epic Podcast. The Epic Podcast. Og jeg har min, jeg har en survival-verden. Shut down. Come on, dude. What the fuck? Hvis I ikke ved det, så er jeg Ossi-Osvald. Og jeg sidder sammen med den lille, stønnende, Oreo-ædende dyr, der hedder Gabriel eller Primus. Primus staves P-R-I-M-O-Z, og Ossi staves O-Z-Z-I-E. Hvis I staver det O-Z-Z-Y, så banner jeg jer. Så vil du også sige også? Jamen, det er mange, der skriver Ossi, og det er helt forkert. Der er nogen. Der er en fra min parallelklasse, der har Nå, du er også altså med Y? Ja, O-Z-Z-Y. Han hedder Ossi Osborn Osvald. Ja, men det er O-S-S-Y. Nå ja. Det er helt andet. Der er Ossi og Ossi, ikke også? Det er tre helt forskellige ting. Der er O-S-S-Y, O-Z-Z-Y og O-Z-Z-I-E, som er mig, fordi jeg er filmkulturel. Ej, det staves med Z og så. Nå, okay. Suck on that. Undskyld. Men jeg er stadig O-Z-Z-I-E. Fordi jeg Du er også bare fra TD'er. Det er sgu ikke mig, der har fundet på det. Hvem har så? Mine forældre. Faktisk den første, der sagde Ossi til mig, det var min morfar. Staver lidt sådan? Ja. Det staver sådan der. Nej, det kan det godt, men O-Z-Z-I-E er meget sejere. Jo. Nå, men det er også lige meget. O-Z-Z-I-E, synes jeg. Cut the crap. Nej, det skal jeg ikke lort. Nå, find nogle facts til mig, Gabriel. Det er kedeligt også, at jeg vil spille. Kom, vi bytter. Du spillede første episode, okay? Er du nederen? Okay, det skal jeg lukke ud af den her. Så kan ikke næse rundt på min survival. Så laver en survival. Kan du en ny? Ja. Single player. Create no world. Primus. Nå. Ja. Tak, Osvald. Det kan det er så lidt. Du får cheats på en bonus chest. Nej, jeg begynder. Kan du ikke have cheats? Du får en bonus chest. Imens sidder jeg og snakker med jer derude. Ser. Folk bliver bange for dig. Der er så ikke så er stor. Nej, det er så ikke. Du er videre end mig. Og jeg er pænt hvid. Det er sgu da ikke. Prøv at se, jeg er tan. Du er ikke en skide tan. Okay, du er faktisk lidt mere tan end mig. Men du er stadig ikke så godt. Vil du godt have lyset? Jeg er den mest nordiske. Jeg er en meget arisk nordisk. Man kan altså se mig, der spiller noget fucking Minecraft. Hov. Don't say swears. Vi har været i gang i 3 minutter. Ja! Woo! Sådan der. Vi prøver at holde vores videoer sådan under 6 minutter, for det ikke bliver for kedeligt for jer. Den sidste video var 14 minutter. Nå, jamen det er slet... Nå, nej. Kan vi godt bare edite det ud? Nej. Jeg gider ikke, at jeg sidder og edite det. Nå ja, det er rigtigt. Hvorfor? I får en 14 minutters lang video, okay? Nej, jeg tror bare, det skifter. Det er jo... men det er de Epic Podcast. Vi bestemmer selv, hvor lang den skal være. Okay, sjov facts. Ja, det er rigtigt. Den sjove. Osvald, prøv at se. Sjov facts om mennesker. Det er jo fordi, den downloader Terrain, ikke også? Altså, Terrain? Hvad fuck er det? Hvis du skreg til det terræn. Gabriel, hvis du skreg i 8 år, 7 måneder og 6 dage, ville du have produceret nok energi til at varme en kop kaffe. Det kommer selvfølgelig an på størrelsen. Det er jo ikke muligt, fordi du har ikke nok luft i dine lunger. Nej, det er derfor, de viser det, ikke også? Men hvis du prutter uafbrudt i 6 år og 9 måneder, vil du have produceret nok gas til en atombombe. Jeg kan godt lide, der er spørgsmålstegn bagefter de her. Hvis det virker, om det er rigtigt, var sådan, nå ja, jeg tror det. Hvis du indånder dagligt en liter af andre menneskers prutter. Lol. Gabriel, er du højrehåndet eller venstrehåndet? Jeg er venstrehåndet. Er du? Ja. Ej, jeg var højrehåndet. Så lever jeg i gennemsnit 9 år. Det er ikke rigtigt, okay? 9 år længere end dig. Det står der. Jamen altså, det står på en fucking den sjove hjemmeside, altså. Jeg tror... Det er sikkert en eller anden pædofil, der har lavet den, altså. Hvad er det for et navn? Den sjove, der spiller videoklip, jokes, billeder, citater og facts. Er klar? Alt det her er rigtigt. I'm gonna punch some wood.
Et menneske spiser mellem 40 og 50 tons mad gennem livet. Det svarer til 4 til 5 jernbanevogne. Shit, det er lækker. Det kan du selv gøre. Hey, Altså, så sæt. Nej, Du skal bare sætte den er lidt. Gå på opsiden. Klask i din bag. Using settings. Og så sæt den ned på sådan noget 8 eller 7 eller sådan noget. For du skal klaske i din bag. Bag. Dine ribben bevæger sig cirka 5 millioner gange om året. Nemlig hver gang du trækker vejret. Du trækker vejret cirka 5 gange om året. Hvad? Du trækker vejret cirka 5 millioner gange om året. Det lækker mig. Ej, det var kedeligt at se det her. Bare se en grise numse. Hvorfor gider du ikke at bevæge dig? Også for at prøve at se. Ja, jeg bevæger mig. Det er lang tid, at jeg spiller Minecraft. Ej, prøv lige at gå ud. Save and quit to title. Jeg siger save and quit to title. Sådan der. Sorry. Undskyld, at den her video er så kedelig, men... Det er det, jeg siger. Lad være med... Altså, det ved jeg ikke. Det siger jeg. Måske har jeg sagt det. Eller også siger jeg, vi har skåret en del væk. Lad være med at se vores videoer. Lad være med at se dem. De er skidekedelige. Nej, men I skal se vores videoer, fordi så får vi penge. Men... Vi sætter ikke reklamer på. Vi får ikke nogen penge. Vi får... Der er ikke nogen reklame på det her. Vi er ikke sellouts. Nej, det er først, når vi får mere end 10 subscribers, så sætter vi reklame på. Ja. Så ja, nummer 11 subscriber, det er dem, I skal give alt blame. Shit, jeg tror lige, den stoppede med recordet. Nej. Jeg ved det ikke. Gør den det ikke? Nej, men fordi du gik ud af programmet, hvor den recordede. Okay, hvis der er sort skærm nu, så er det fordi, den stoppede med at recorde. Så derfor kan jeg sige, at Einstein... Nej, den er ikke stoppet. Bare det. Nej, jo, den er gul. Den skulle være rød, hvis den recorder. Så hvordan... Og nu går du ind i launcheren igen. What? Hvordan starter man det så med at record? Ja, okay, nu går den ind. Tryk herude. Sådan der. Boom. Nu recorder den igen. Okay. De menneskelige lårknogler er stærkere end cement, og, som jeg skulle sige før, Einstein talte 7 sprog flydende, mens danskeren Rasmus Christian Rask, Christian med CH, fordi det er I meget dying to know, han i 1822 mestrede ikke mindre end 25 sprog og dialekter flydende, og studerede stadig omkring 50 forskellige andre sprog. Nej. Altså, det er nørd. Det ved jeg sgu da godt, men ikke så meget som ham der. Gotta punch the wood. Punch that wood. Jeg skal først til chippen, der getting wood. Det er faktisk sjovt. Jeg er klar. Wow. Flot. Punch that wood. Sådan der. Oh my god, that's so sexy. Venstrehåndet er de mest kreative. Til gengæld er der flest skizofrene, der er venstrehåndet. Er du skizofren? Nej, altså. Okay. Det er racisme mod venstrehåndet. Nej, fordi venstrehånd er ikke en race, så det vil nok heller ikke være racisme. Jo, jeg... Gotta punch that rabbit, bunny. Men du får ikke... Jo, du får skin ud af det. Se, det er den dårligste fejloversættelse. Når du slår en... Osvald, fortæl noget sjovt. Det er det, jeg skulle til at sige. Når du slår en kanin ihjel, så får du kaninskin, men de kalder det for kaninskjul. Det giver ikke nogen mening, medmindre du ved, hvad det på engelsk hedder, hvilket er rabbit hide. Fordi hide kan også godt betyde skin, men for eksempel hide and seek, det gemmer dig, så det betyder også, at du gemmer dig. Jeg troede, vi spillede spil. Jeg troede ikke, vi havde engelsk undervisning. Ordet pige optræder kun 18 gange i hele Bibelen. Imponerende. 18 gange, hvor mange bliver Gabriel opsagt? Optræder? Hvor mange gange optræder Gabriel? Det ved jeg sgu da ikke. En del. Det er fordi, jeg er kendt. Det er fordi, der er en, der har samme navn der. Folk, der bor ved bjerge, spiser i gennemsnit 30% flere kager, end dem, der ikke gør. Den er kun på 9 minutter. Men vi bor i Danmark, der er sgu ikke nogen bjerge. Er der ikke der? Nej. Det største sådan naturlige bakkebjergsted, vi har i Danmark, det hedder Himmelbjerget. Det er en bakke. Det synes jeg er så antiklimaks. Osvald, hold on.
Anyways. Så optager. Vi blev lige... ja. Det var underligt. Nå, det er også lige meget. Osvald, hold on. Da jeg var lille, jeg troede 10 år af mit liv, at Mount Everest lå i USA. Lav sjov. Ja. Det hedder også Mount Everest. Det lyder meget, meget amerikansk. Et menneske blinker cirka 15.000 gange per døgn. Og det er 15 millioner gange om året, tror jeg nok. Var det ikke det? Nej, 10 millioner gange om året blinkede de. Det ved jeg ikke. Det kan I se i vores første episode, hvis I ikke så den. Det linker vi lige nede i Beskrivelsen. Det lyder så dumt Det lyder på dansk. så dumt på dansk. Beskrivelsen. Alt. Også bare på Facebook. Like på engelsk. Nå ja, så på dansk. Synes godt om. Jeg gider ikke at trykke på en synes godt om. Og jeg er klar til, at jeg laver mine Minecraft skills. Hvorfor har du... Hvad? Kæft, du må ikke kedelig at se på. Bare Ja, men jeg bare rolig, jeg er sur på det. Du har taget 31,3. Hvorfor? Det kan. Oh my god. Amerikanske psykologer har regnet, at børn i USA har set over 8.000 mord i fjernsynet, inden de er fyldt 13. Det var en... Fuck, jeg er dårlig til det. Du skal ikke du skal sætte 1 op. Det vil jeg godt. Du skal ikke sætte 4. 1. Nej, kun 1. Hvordan gør man det? Ja, du skal bare gøre sådan her. Jeg vil godt have noget... Gør du sådan her? Nå, ja. Okay, godt. Et voksen menneskes fod er altid det samme størrelse med et underarm. Det er faktisk rigtigt. Fra dit håndled til din albu, det er samme størrelse som din fod. Du tror ikke på mig nu. Prøv selv at kigge. Det er sygt freaky. Altså nu er det sikkert, hvis du er barn, hvis du er sådan 8. Jeg hørte det ikke helt, hvad du sagde. Fra dit håndled til din albu, det her. Det er samme størrelse som din fod. Medmindre du er barn, hvis du er sådan... Ja, 8 eller sådan noget. 6 år. Så er det underligt, at du sidder og ser vores show. Vores podcast. Hvor kæft vi sejrer. Respekt os. Ja. Got it. Hvorfor? Du skal ikke kaste det væk. Jeg vil dø. Du samler det alligevel op nu. Klar, nej, the world is really dusty. Ja. Vi har lige set Interstellar. Eller, vi har ikke for første gang set Interstellar. Vi har set Interstellar for anden gang. Og så har vi haft vildt meget sjov med... Mere Damon. Hvad hedder det? The Baked Potato. The Baked Potato. Med Honest Trailers af Interstellar, den skal I se. Men kun hvis I har set Interstellar. Det linker vi også lige ned i beskrivelsen. Bare. Nej, okay, det gør vi måske. Vi skal ikke linke flere ting ned i beskrivelsen, fordi så bliver det træt. Vi kan linke 2. Du kræfter med en doven YouTuber, så... Er vi YouTubere nu? Ja, vi er YouTuber, vi uploader videoer også, vel? Jeg troede, man skulle være sådan... Ja, okay. Jeg troede, det skulle være ens arbejde, at man skulle være rigtig YouTuber. Men det er jo stadig, altså. Også hvis I gerne vil se Osvalds gamle kanal, Wannabe Gamer. Gamle kanal? Jeg har en video, hvor jeg ikke engang har lyd på. Men der er undertekster på. Og den er lavet i Windows Movie Maker. Det er nok den dårligste video, nogensinde vil se. Den er ikke på Peaceful, eller? Hvad? Jo, den er. Hvorfor? Nej, det er den faktisk ikke. What? Hvad står der her? Der findes ingen medicinsk betegnelse for bussemænd. Hvad mener hvad det vil sige, du ved for mange ting, for eksempel hånd, så er der sikkert sådan noget medicinsk betegnelse, sådan noget fingerholder eller sådan noget ting. Altså så kalder de noget andet. For eksempel så alle, altså ligesom med fugle, så alle fugle, de har sådan et navn. Så er det sådan noget Ticunas picarnicus eller sådan nogle ting. På latin? Ja, så er det sådan et latinens navn. Og så ligesom så med læger, så kalder de også alle mulige ting for noget specielt, fordi de tror, de er bedre end os. Du har lige samlet dit jord op igen. Jamen, det er meget God. Hvis din krop voksede lige så meget som dit hår, altså i samme, altså lige så hurtigt som dit hår, ikke? Så ville du dø, mens du var cirka 85 meter høj. Så du vil...
Sejligt. Sejligt! I løbet af et liv vil et gennemsnitsmenneske komme til at spise cirka 70 forskellige insekter og 10 edderkopper. Jeg hader edderkopper. Du kommer til at spise 10. Og så det vil jeg godt. Og du er 12, ikke? Jo, næsten 13 bare løb her. Næsten 13. Du vil så gerne være teenager, det gør ondt. Det har jeg sgu da ikke sagt. Du vil meget gerne være teenager. Men hvordan vil du det altså? Fordi jeg kender dig. Hvad har du gør? Er det lige pludselig hemmelig eller sådan noget? No one knows me. I'm a doctor. Trust me, I'm a doctor. Trust me, I'm a doctor. I'm a doctor. My name is Matthew McConaughey. It's the last. I don't know what to say, but you know, this is what. Bare så ved det, vi har også en joke om, hvordan Matthew McConaughey han snakker i Interstellar. Oh my god, Matthew McConaughey han snakker så godt. Han er så afslappende. Hvilket er virkelig, du er ikke så meget, når den film, den er sådan meget spændende og uha. Men han er, altså, hvis jeg kunne vælge en virksomhedsperson, der skulle læse en nethistorie for mig, ikke? Skulle enten være Matthew McConaughey eller Morgan Freeman. Ja. Det ville være seriøst, det ville være det mest afslappende i verden. Bare skulle falde i søvn til enten Matthew McConaughey's Stupid pig. And then the three little piggies, they went out to the supermarket. Eller Morgan Freeman. I'm Morgan Freeman. You gotta go to bed now. Jeg kan ikke finde noget at snakke som Morgan Freeman. Men det er også lige meget. Gabriel, den er 16 minutter. Det er lige meget. Nej, fordi det er kun et eller andet med, at man kan uploade 15 minutter, mindre man har sådan en speciel account eller sådan noget. Og så stop den. Vi ses alle sammen. Okay, slap af. Vi cutter bare ind. Hej alle sammen. Smid like på videoen, hvis I godt kunne lide det. Lad være med at smide et dislike, fordi så kan I sige nede i kommentarerne, hvordan vi kan gøre det bedre. Ja, dislike videoen alt det kan. Ja, nej, lad være. Dislike den. Nej, lad være. Okay. Vi ses. Ja, dislike den en lille smule.